Flot blad i 70'erne, koster kun 28, jo. Så man kan få 10 super blade der til 9 kommer i landet karakter på 300 kroner i 70'erne. De bliver jo også gamle en gang. Der er noget, der er klar til at gøre plastikbrugere i de der videoer online. Det var så nummer 18, jeg skulle klippe gøre, altså på nogle af dem, tror jeg. Altså hvor forsiden er helt af. Så jeg skal købe sådan rulle, to ruller sådan noget mælketape her. Jeg skal have noget mere af det. Altså hvis forsiden er revet helt af, jamen, så er det lige meget, så bare putte noget tape på. De skriver, at man skal helt undgå at putte tape på, men det er jo godt lige altså, ved at falde helt fra en anden af. Der er jo ikke noget sådan rigtig værdi, jo. Ja, det er klart, hvis det var fra 1949 eller 50, skal man nok måske ikke putte tape på. Det er det nu heller ikke. Så er nummer 19 her. Men lad os lige... Nå, der var en mere der. Så det er en af dem der fra Farveskar, der står færre guds. Det er så det næste igen. Den har jeg givet 30 kroner for. For 15 år siden. Lad os få noget mere offentlig. Jeg prøver at undgå at putte Anders Sand og Walt Disney sådan for meget direkte på, da jeg har jo reklamer på min YouTube-kanal. Jeg kan ikke bruge Walt Disneys logo, Walt Disney, som et thumbnail. Så der var jeg på, hvordan de er der. For eksempel, der er et her thumbnail med det her. Prøv at undgå det der. Men man kan jo lave min egen thumbnail på en eller anden måde der. Undgår thumbnail som det der, hvor der står Walt Disney og Anders Sand. Så vælger jeg sådan en som det der, af nogle skoletasker eller andet random. Nu ser jeg lige hvad mit ansigt på. Jeg kan ikke huske, hvordan man lavede thumbnail. Det kunne man på den måde. Jeg gider ikke at klikke for meget nu. Nej, privat. Nu putter jeg en privat. Offentlig. Det er fordi, jeg er ved at være træt nu. Så er det min frokostvideo. Mig, der står ved mit køkkenbord med min store tyk mave. Så skal vi lige her på playliste 760, skal vi 761.
61, 62, 63, 64. Sådan der, så er det uploadet. Så er der sat nummer 19. Nu har vi faktisk kun 10 minutter tilbage. Og der sat nummer 19 her. 1956. Se, der er stemplet Teddy Christensen her. Når Sundby, det er i Aalborg, tror jeg. Det er nordsiden af Aalborg eller sådan noget. Men det er sådan et læseeksemplar. Det er sådan, det hænger der sammen. Den har flækket ryggen. Hvad jeg har givet for dem, jeg ved det ikke. Nummer 19. Nummer 19, 1956. Der er som sagt, der er kun 24. Der er 24 årgang der. Det er den her, fås for 45 kroner op efter. Jeg tror, man køber ind til en 100 kroner sæde, jamen så 1.500 og 300 kroner skal man op på. Men der er så også forskel på 65 kroner og 300. Så nu må vi se, hvad man egentlig får for 65. Man skal nok op på en 100 kroner sæde. Det skal man. Yes, det var nummer 19 her. '56, jeg har en mere. Det er så... det er så inden for Farve Cigar for 15 år siden. Det står ikke deres navn på, men jeg kan huske det. Jeg gav 30 kroner for den. Og prismærket sidder nu, så hvis jeg køber dem, så kan man altså lade det være på. Altså fair good, det er altså helt nede i bunden. Fair good, 30 kroner. Så kan vi se, hvad fair good er. Altså hvad er det good, det er jo helt nede i bunden, 5. Så det er sådan lidt fair good, det er nede i 3,0 eller sådan noget. Der står 3K der, det kan man se. Der står 3K der. Der. Så er det reddet forsiden, der er rib i forsiden. Rib i omslaget her. Der, og her er den gået fra 2 cm eller sådan noget. Men den er altså købt, det er altså 15 år siden. Jeg tror ikke, den er stadig noget som helst pris, tværtimod. Man kan få en billede, der er noget, der er løs her. Bedste mor Anne. Og den står som fair goods, men det er altså ikke særlig meget i karakter. Det er jo det er helt nede i bunden. Det er 1,5 eller 3 eller sådan noget. Så nu kan jeg ikke engang huske, hvad nummer det var. Nummer 20. Det er den her. Fair good, 35 kroner. Det er helt nede i bunden her. Fair good. Og så er der good 1,5. Good 2,0. Good plus. Nå, det har de også. Så den er good plus. Den er så meget mere end min. Den er mere end min. Så for en 50'er der. 65 kroner. For en 100 kroner kan man få en pæn en. Og
os selv. Bare for 50-60 kroner kan jeg få en, der er pænere end min, jo. Det er så den der. Men vi kan ikke nå at blive færdige, fordi så skal bruge en time mere. Kan vi selvfølgelig også gøre. Jeg skal bare trip hukommelseskortet. Yes, det var så nummer 20. Så er der 25, det er så 25 i 66. Så har vi et julenummer her. Der er omslaget, det er mig, der sat. Omslaget er jo helt løst. Så derfor har jeg været lige glad med, at jeg har puttet tape på. Fordi omslaget, jeg tror det var helt delt i to. Så det kunne jeg egentlig så godt tænke mig at opgradere sådan blad. Det er jo ikke så sjovt at have sådan et her. Det er sådan et, man giver væk til en, der samler på Anders And. En barn eller en teenager sammen og giver mig sådan en som gratis gave. Men man kan jo sidde og læse i dem som her. Så det vil ikke være så svært at opgradere den her. Så den har ikke rigtig nogen værdi, men alligevel jeg har han lidt, måske bare 20 kroner for den, jo. 10 kroner. 10-20 kroner. Men nu er den her jo helt løs, så nok det er en 10-20 kroner. Nummer 25. Nej, det var ikke den sidste, for det, der er en 26 også her. Det er der. Nummer 25. Nå, jeg tror vi skal tilbage her. Der er et løst indlæg her, 1400 kroner. David Crockett. Tror du den der med Chibi, det var det. Altså kan jeg få sådan en til 50-60 kroner. 60-70 kroner kan man godt bare købe. Man kan også bare prøve at købe de der. De hjælper at se hvad det er for noget. Så kan man jo købe en til 300 kroner. Man skal nok helt herop. 300-400 skal man op på. Så har jeg den her, nummer 26 har jeg også, det er sådan den sidste. Så man lader så stoppe her, fordi jeg har kun 2 minutter tilbage. Nu er lige færdig med... lad os lige gøre den sidste færdig, for den 56, det er så nummer... Det er nummer 1956, den er så set omslaget sidder på. Ej, det vil nok være en 6-7 stykker, den her. Det er en 6-7 stykker. Altså lige så snart man har noget, der er pænt, jamen, så skal den have hele armen, jo. Ryggen sidder på, den er jo grædet, ryggen er på nogen som helst måde. Den er selvfølgelig slidt. Den er ikke revet. Der er en revet lille smule her, men det må der gerne være ved 6-7 stykker. Ved du hvad, vi har heller ikke noget strøm. Både strøm på kameraet ved at være døde, men ellers er det pænt nok. Ej, der er så revet. Det er nok 6 stykker eller sådan noget. Se, det tror jeg nok på for 100 kroner eller sådan noget. 6,5. Men altså, man skal ikke holde sig tilbage. Det gør de heller ikke med deres priser. 6,5. Til 185. Skal i hvert fald over 100 kroner for det der blad. Eller 6,5. Jeg vil lægge det til det samme der. 6,5. Fine plus. Der. Fine.
Yes, men vi har ikke mere tid nu. Vi må stoppe, fordi vi skal også lukke top strøm.